Hallo amigos. Til trods for at John Kramer han er flyttet hjemmefra, så er han vendt retur til værkstedet her. Og bag mig står en Corvette med en masse pister. Så fucking sejt ud, og I skal nok få det fulde review på et tidspunkt. Men det der skal ske i dag, det ligger lidt på bordet her. Her der ligger 2 katalysatorer, som I nok kan se. Og så har vi lidt spjæld. Det er en meget fin katalysator, den går. Ja, flot 0-celle. Ja. Det er det, man kalder for en sportskatalysator. Okay? Så har vi noget spjæld. Vi har noget styring til spjæld. Og så bliver det lige lavet med det clamp, så at hvis nu man en dag ikke har lyst til at køre sporting, så kan man sætte sin ikke-sportskatalysator tilbage på. Så har vi rustfri rør herover, og det har vi, fordi det skal bruges til spjældene. For de skal monteres. Det er nemmere at se, når vi kommer i luften, men lige her, Corsa titaniumudstødning. Ikke titanium, rustfri. Der skal de svejses se herom i røven på. Så, det er der vi starter. Og så afhængig af hvor langt vi når, så har vi også lidt underglow, vi har lidt tire stickers, vi har lidt forskellige. Mens John svejser, der skal jeg kigge på det oliekøler. Det ligger her. Det skal vi kigge på. Der skal kortes noget AN op. Går det rigtig godt, så har vi en diffuser her, der også skal sættes på. Og har vi endnu mere tid? Og vi har rigtig meget tid, ja. så har vi mere lys liggende heromme. Men så meget tid har vi nok heller ikke. Vi gør, hvad vi kan. Det skal blive dritlækkert. Så jeg tænker her, når først vi har fået bilen på lift og noget, så sætter jeg lige op på et 360 kamera med en timelapse. Så kan I jo følge lidt med i løbet af dagen. Så er der gang i lidt af diverse her. John er i gang med noget rør. Den første plan vi havde tiltænkt, det kunne sgu ikke lade sig gøre. Der var mindre plads her. Det var meningen spjældet skulle have siddet med et rør lige her. Røret kan godt være der, men der er ikke plads til spjældene her. Så det duede ikke. Så må vi jo kigge på de andre løsninger. Vi ser her, at det midterste, hele midtersektionen af udstillingen falder ud. Jeg er lige ved at skulle gøre klar til at tappe olien af, så vi kommer til at sætte oliekøler på. Og de skal sidde med sådan en konsol, der bliver skruet ind heroppe over. Det var lidt svært for jer at se, men i virkeligheden herpå. Det er olietemperatursensoren. Der går olien selvfølgelig ud, for at den kan mærke, og der sidder 2 kanaler frem og retur, så man faktisk kan køre en oliekøler på i stedet. Så det skal vi have løst, og så skal vi have løst det med noget AN-fitting, så noget halvøje frem. Så skal vi have slibet lidt ned på det stykke herude og lavet noget gevind, så vi kan få oliekøleren sat lige her i fronten. Først og fremmest af med olien, og John han skærer og sliber og svejser lige om lidt. Og så fandt vi faktisk også, og John der gjorde, at X-pipen om, den er faktisk flækket. Lige her, der er faktisk sådan en revne ned i. Så den er også lige slidt ned og skal svejses her bagefter. Good shit. Der bliver der nusset. Bliver du solbrændt? John kan tikke, det er ret sejt. Det gad jeg godt kunne. Det gør jeg ikke. Og mens John han tigger løs derovre, så er den jo ved at være færdig med at pisse olie ud. Og så som jeg forsøgte at vise, nu fået det lys på. Her, olietemperatursensoren. Der sidder en frem og en retur, så det ligesom kan løbe i et loop forbi. Det kan måle temperaturen. Dertil kan man hos Improved Racing købe sig sådan en adapterblok her. Der kan I se ind og ud på olien. Der sidder en termostat i. Der kan man så vælge, hvor mange grader man har lyst til, den skal åbne ved. Man kan også få dem uden termostat. Så kan det bare være i sådan lidt på lidt koldere. Det er rigtig svært at få varme nok i din olie. Så skal man gøre det, så gør det lige lidt ordentligt. Køb en dyre model. Og så en anden sensor her, som passer også fra Improved Racing. Og den går direkte, lavet til C5, så den går direkte i ledningsnettet. Og så et par AN8/10 adapters. Så har vi vores køler og vores slanger liggende her. Og slangerne er for lange. De er jo lavet til montering ude i fronten. Og der skal vi ikke have en siden, for der er ikke så godt plads. Det er der her. Så først og fremmest blokken på, skruet slangerne på der. Så skal vi have fundet en god måde at route det.
Vi skal have varmeisoleret det, fordi vi kommer til at løbe. Så udstødningen løber her. Og de her olieslanger skal altså løbe lige på bagsiden. Så der er købt sådan nogle titaniumsokker, som skal på slangen lige her, hvor der er allervarmest. Og så skal vi finde ud af, hvordan ind under forbrug og hen til, hvordan det kommer til at sidde mest lækkert. Skåret slangerne og monteret lidt AN-fittings på det. Så skal vi lave lidt beslag til at kunne sætte oliekøleren herude. Så det går jeg lige og roder lidt med. Så jeg starter med ud med de to, af med sensoren her, og så vender vi lige tilbage, når det sidder her. Så kommer vi et skridt tættere på her. Se, oliefilteret er pillet af, og lige så konsollen til olietemperatursensoren. Her kan I altså se frem og retur. Og sensoren her, den er jo ligeglad, hvordan og hvorledes. Der er det jo bare et stort, og så pluder det lidt rundt, som jeg har lyst. På den nye blok, vi skal i her, der kan I se, der er det jo delt. Og det er det selvfølgelig, fordi vi jo gerne skal have ensrettet trykket ud i køleren, rundt i køleren, tilbage igen. Som I kan se, så er pakning og blok delt op i forhold til originalen her. Så nu skal vi have den monteret, og så er det tid til at få styr på slangerne her. Så gik der lige lidt tid mere, og I har nok lige stået der og kigget lidt. Vi ser med pandelampen her. Således ser det ud nu. Nyt oliefilter. Blokken her fra Improved Racing. Den nye olietemperaturadapter. Slangerne er kommet på, og på dem har jeg sat sådan 2 titaniums varmeisolerede sokker her. Til lige forbi udstødningen. Så løber de ind over forbrugen herop, siden den anden forbi bladfjederen. Ud her. Og så skal de så lige kortes ned, så det passer til, at oliekøleren kan sættes herude foran. Men det er egentlig ret fornuftigt indtil videre, synes jeg. Ganske udmærket. Og John han tikkede før, og nu bliver der mikmarket. Så det er sgu bare fint. Men jeg får lige rodet lidt herop og set, hvordan og hvorledes, at vi får oliekøleren placeret i forhold til at fabrikere noget beslag hertil. Skete der sgu lidt mere, amigos, så det slår mig lige nu, hvor jeg tænder kameraet. I står hernede på en timelapse i et forkert del af værkstedet. Så nu kommer I sgu lige under armen, hvis ikke I er gået ud. Hvis jeg kommer forbi her. I er gået ud. I har fået noget timelapse på et tidspunkt. Men det er jo gået flyvende. Udstødningen er tilbage på, og der er oliekøler monteret. Det skal nok vise jer lige om lidt. Og vi har fyldt olie på, vi lige har startet op. Det lyder pisse fedt. En gang med at montere diffuser. Lige ved at måle op i forhold til at få skidtet centreret. Men for satan! Hva? Hvad siger John Krang, mand? Det bliver altså ret fedt, faktisk. Sideskørterne lige monteret lidt bedre også. Så den her, det bliver jo lige prikken over i. Så vi måler. Og så vender vi tilbage. Amigos, så er vi tilbage. Vi skulle lige ned og have lidt mad, så vi tog de cyklerne. Det var fedt. Diffuser, delvist monteret. De 2 første monteringer på hver side her er lavet. Så nu skal vi lige have målt lidt ud, boret nogle huller og sat det på hver en pæn løsning det kan blive til. Og vi skal lige have lidt tålmodighed her. Således hernede under, som I så før, den her Improved Racing blok til oliekøler, titaniumsokker, udstødningen er tilbage på, og oliekøleren sidder monteret her, sidder faktisk rigtig fint, og når bilen er tændt, så er der konstant flow fra blæseren ned igennem her. Så alles godt. Bilen har været startet op, den har ikke været varm nok til, at den lukker op for kredsen ud til oliekøleren endnu. Men alt det andet her holder tæt og ser rigtig fint ud. Og den lyder røvfedt. Det er jo faktisk det vigtigste af det hele. Så nu skal vi bare lige måle ud til nogle huller rundt der. Så skal vi rydde op, og så skal vi spille noget fucking Fortnite. Nå amigos, jeg sidder lige ved at valgere videoen her. Og som en lille outro vil jeg egentlig bare sige, at nu nærmer Eurorally sig jo sådan for alvor.
Så det næste, I kommer til at se herfra, det er sgu nok, at vi pakker og tager afsted. Det er ikke nu på fredag, der skal jeg lige min kæreste og jeg tager en tur til Sverige, tror jeg. Vi bruger noget kærestetid, inden at vi er væk i en 11 dage. Weekenden efter, så er det simpelthen fredag og afsted til Eurorally, mødes med alle gutterne. Vi har valgt at tage til Sverige, og så tage færgen til Swinoujscie i Polen. Nogle af os har booket nogle okay-kahytter. John og Niklas, de har booket en rigtig skodkahyt. Dem, hvis I har set videoen fra sidste år, så kan I se, at man er vitterligt kan nå fra side til side i de små kahytter der. Men fredag den 12. går det løs. I dag har jeg lige uploadet den her Go Grand Prix. Det er den 31. maj. Så må ikke I ser den her om en lille uges tid, og så når I ser det, så er der en uge til Eurorally-videoen starter. Det er 10-11 dage med fuld gang, biler og hygge og alting. Og bilen den er klar, står dernede, alting spiller. Har været ude at køre i dag og haft temperatur nok, så den har åbnet termostaten til oliekøleren. Det virker fint, ingenting utæt. Nu har den jo sendt noget tryk ud i oliekøleren, hvilket betyder, at der skal en lille smule olie mere på. Men altså, vi snakker et par 100 ml måske. Der er heads-up display, hvor man kan holde øje ved den. Men altså, det spiller. Alt er godt. Halvanden uges arbejde. Nej, det er jo faktisk løgn. 2 ugers arbejde, og så er vi afsted. Det bliver jo røvfedt. Så amigos, når I ser den her, så ses vi til Eurorally starten af måneden. Kan I have det?